som Isaac sagde. Det er også sådan, at jeg har det sove. Det er jo ikke sjovt, at Da Demo og jeg gik hjem, der mødte vi Mads A. og Mikkel Hansen, og så snakkede jeg også i telefon med Aarhus. Vi skal møde bare det, du bare. Ja, men vi skal med to om en halv time. Er du med på det? Hvor har du egentlig været henne, Christian? Jeg skal møde bare det, du bare. Ej, du skal ikke sige det til nogen, så ved. Jeg skal møde. Hvor har du fundet den der gruppe? Som er grebet. Det var det, hvor først sagde noget. Jeg må da finde min mamma i dag. Hvis det skal være med tøjet om halv time, så jeg ikke skal til at stå. Ja, det vil jeg også sige. Mikkel, det her, det er sådan nederen. Hvorfor skal jeg hen der? Hvorfor skal jeg gå med dig? Hvad var du henne? Jamen, ja. Jeg havde det brugt. Han kendte ikke nogen sang igen. Skal jeg lige sidste nederen? Nej, Møller, der er ikke noget med kunstfølge på. Ja, eller noget. Urs, vil jeg have sagt noget? Møller? Det er det, vi æder med en lang tur. Kan jeg have sagt lov? Urs, vil jeg have sagt noget? Noget, kan jeg sagt. Urs! Ej, men rolig, jeg skal lige ringe. Bare nok og bare nok. Har jeg næseblod? Nej, du har ikke næseblod.